Hej alle sammen og velkommen til vores kanal. I dag der skal vi lave en 10 second challenge. Ja. Vi har her 5 udfordringer, Ja. hvor at taberen skal spise Hot sauce. Ja. Spændende. Vi har Okay. aldrig prøvet at smage det før, så vi glæder os faktisk virkelig meget. Ja. Ser mig. Og så har vi så her et glas mælk hver. mælk, fordi det er sikkert stærkt. Det er halv cola, der står cola på. Jeg ved ikke, hvad det skal med den stemme. Okay. Ja. Ja, vi havde jo de her 5 challenges. Ja. Vi har 10 sekunder. Vi skiftes med at tage tid. Spørg mig ikke, hvorfor jeg gjorde det der. Fuck it. Det var fra min sidste... Jeg ved faktisk ikke. Jeg tror, det er en slags kamp, hvor at jeg havde talt tid på, at jeg havde glemt at slette. Oh my god. Hvem der hurtigt Nu har vi siddet her i et minut og forklaret. Nu skal vi i gang. Ja, nu skal vi i gang. Okay, jeg starter. Ja, den første udfordring lyder på, den første challenge lyder på, au, lav 10 sprættemænd. Dum dum. I skal vælge til, jeg skør. Ja, det er jeg. Det er jeg sådan set også. Jeg er mest. For en gang skal vi sige det. Jeg har taget en test, hvor der stod, at jeg var 99% skør. Ja, okay. Kom nu bare i gang. 3, 2, 1, go! Færdig! Nej, den kommer fandme til at slå. 4,61. Man må ikke fejle det, Line. Godt så, jeg skal ligesom på plads. Mig på plads. 3, 2, 1, nu. 8, 9, 10. 5, 58. Værsgo. Jeg vandt. Skal jeg nok lige tage lidt til dig? Tag den fra den der ende til at starte med. Okay. Det er garanteret stærkt, så det er fedt. Er det fint? Hvorfor jeg fik et hår i munden? Så se, det er ikke særlig meget, vi tager. Der. Okay, 3, 2, 1. Ikke nu. Nå, men jeg taber, og derfor spiser jeg det her. Hvis der er nogen, der ikke lige fik det med. Okay, 3, 2, 2, 1. nu! Smager faktisk meget godt. Er det stærkt? Jamen, det brænder sådan lidt der. Og nu brænder det ned i halsen. No. Det var ikke slået mig. Så det kan være det. Jeg skal have noget vand. Og det er stadig varmt, og der er ingen isterninger i mere. Den anden challenge lyder på, hvem der tager hurtigst, så går af og på. Okay, du skal lige have noget. Men jeg har strømpebuks på, så jeg skal lige have nogle sokker ovenpå. Bare strømper eller sokker? Det kan vi lige meget. Det er det samme. Sådan næsten. Jeg er allerede klar. Vi skal tage dem af og Hvidsokker. på. Vi skal tage dem af. Skal vi det? Er det ikke af og på? Jo. Nå ja, så skal jeg lige have dem på. Bare dine store, de er nemme at få af. Jeg kan se det. Kan se det, at de er nemme at få af. Det er ikke fair. Du skal også smage det. Nej, jeg vil ikke. Vi skal stå op. Nej, fordi så kan man ikke se vores fødder. Okay. Okay, lyder det. Okay, 3, 2, Hey, okay. Vi skal have begge vores hænder. Nej, begge vores hænder nede på gulvet, det kan mening. Begge fødder nede på gulvet, vi skal sidde ned. Og så tager vi hænder sådan her eller her. Eller sådan her. Okay, 3, 2, skal vi tage tid? nej. Okay, 3, 2, 1, nu! Yes! Nej, det nåede det lige. Er du klar til mere? Du er lige det. Et sekund klar. Ej, jeg har taget mit skæv på. Fuck, det er varmt. I skal bare vide, der er sådan over 26 grader herinde. På Sprøjløs er nogle gange 28. Hør me.
godt lide smagen af metal? Hvad? Kan du godt lide smagen af metal, eller hvad? Nutella. Metal! Nå, du. Ej, den her gang jeg fik så ikke brug for mælk. Swag. Er vi klar til næste? Fuck, du har drukket meget mælk allerede. Ej, okay, helt... Prøv lige at se hendes Helt i forhold til mit. Fordi, nu skal I bare lige vide. Jeg har faktisk ikke drukket sat mig. Lukas han fik sådan cirka hertil. Eller, okay, han fik hertil, og jeg fik hertil. Ja, lad os nu bare komme i gang med den næste. Det var lige, der kom så i gang. Fuck, jeg fik galt i hesten. Sjovt. Nej, faktisk ikke. Undskyld. Okay. Sige rød grød med fløde 3 gange i træk. Hurtigt. Okay, Det tager tid. nej, det behøver vi ikke. Jo. Vi skal jo bare sige det. Hvem der bliver færdig først. Nej, fordi at man kan jo ikke høre os rigtigt. Så, når vi taler mund på hinanden. Nej. Det er dumt. Okay. Skal vi starte? Ja. 3, 2, 1. Nu. Råkker med flod, råkker med flod, råkker med flod. 1,85. I skal bare vide, at jeg er mega dårlig til challenges. Jeg er den eneste, der er på det. Fed! Så vi kan lave den her om til den her. Kom nu på i gang. Au, min næse! Kom nu. Her. Okay. Er du klar? 3, 2, 1. Rød kom en flod, rød kom en flod, rød kom en flod. 221. Nicolina. Ja. Det er tabt. Ja, faktisk. Du har faktisk tabt det hele nu, fordi... Det giver mening. Det er også nogle svære nu. Har du egentlig lavet den 5 år før? Nej. Jeg kan ikke finde ud af bånd. Ja, det skal jeg. Glem det. Jeg tror, du fik fat i en af de der chili til. De der hvide nogen. Korn. Ja, de der hvide nogen. Jeg tror, han fik fat i en af dem. Undskyld. Det var det der udfordring. Kan du godt lide mælk? Hvad? Kan du godt lide Nej, mælk? det smager af lort. Hvordan ved du, hvordan Ikke, lort at jeg har smager? smagt lort før. Okay. Du er tankelæser. Ikke slå. Okay. Don't talk to me. Okay, det lyder under. Okay, sige 5 flade flødeboller på et fladt flødebolleflade. Hurtigst. Jeg starter igen, ikke? Jo. 3, 2, 1. Nu. Flødeboller på et fladt flødeboller. 1,53. Jeg vinder den her igen. Det gør han sikkert. Forvent det. Fladt flødeboller på et fladt flødeboller. Hallo. Det lyder underligt. Jeg er hurtig. Okay, er du klar? Nej. Du har fået et hår i munden. Okay, 3, 2, 1. 5 flade flødeboller på et fladt flødebolleflade. 1,91. Du tabte igen. Line, du taber hele tiden. Ja, det smager faktisk godt. Er det derfor, du taber? Nej, faktisk ikke. Måske lidt derfor. Det er rødt. Meget rødt. Der fik han fat i sådan en hvid en. Det gjorde jeg faktisk ikke. Der var ingenting der. Jo. Jeg kunne smage, der var sådan en knop. Okay, så siger vi det. Kæft, det er en lang video. 8 minutter. Ja. Okay, den sidste lyder på lave bottle flip. Parentes. 2 forsøg. Den er helt fuld, så det bliver ekstra svært. Så vi skal fandme lige have Okay, smørt der- det her kan vi- Minecraft-hus. Nej. Vi gør det bare på noget. Jamen, så kan man jo ikke se det. Don't care. Nå, det kan man løfte. Det er en iPad, for God's sake. Okay. Gør med skraldespand. Flyt dig dog. Gør det selv. Okay, det... Nej, prøv lige et spørgsmål. Har du prøvet det før? Nej. Det har jeg heller ikke. Men han vinder selvfølgelig igen. 3, 2, 1. Det er svært, når det er fuld. Den tæller ikke. Kom så, Nicoline. Slap af. Gør det selv. Nej. Hun er rende. Au. Lad nu være. Kom nu i gang. Okay, vi starter forfra. Ja, en 3, 2, til. 1. Det lyder som en gammel bedstefar. En gammel bedstefar. Bedstefar, ikke bedstefar. Stakkels Jeg hedder bedstefar. Nej, jeg hedder bedstefar. Det er hans rigtige dåbsnavn.
Kom nu i gang. 2, 3. Oj. Var det mit andet eller første forsøg? Første. Vi er bare mega ringe til det her. Det skal I lige Okay, være skal vi bare sige, den her, den er svær. Og den skal Nå. Sådan der. Det gælder ikke. Okay. Vi springer dig over en gang, fordi du snød. Og hvad? Heller den er jo nærmest umulig, når flasken er fuld. Går vi ned og tager noget med A. Det er så godt, når ham med tingene kan lige underholde dig. Okay. Jeg overgår altså ikke det her. Fuck, det er irriterende. Hun skal bare gøre det sjovt. Så nu er jeg sur. Så nu tager jeg en stol på hovedet. Vi cutter det bare. Cutter det? Ja, vi cutter det. Godt så. Nu har jeg hældt lidt vand ud. Så jeg sagde, at du skulle springe til over en gang. Det var lige meget. Nø. Det er lige der er for lidt i nu. Woohoo! Woohoo! Næsten! Kom nu. Næsten. God. Dobbeltlykke. Come on. Dobbeltlykke. De skal aldrig sige lykke. I skal sige dobbeltlykke. Skills. Scheisse, det skal jeg have. Jeg kan så langt nu. Nå, men nu er det koldt og Nu er det fanget på YouTube. Så er vi færdige. Og det var rigtig sjovt. Så vi håber, at du nød videoen. Og så ses vi en anden gang. Hej hej.